ice cold. Michelle fight for that white gold. This one for them. Velkommen til GE Live. Ja. Hvad sker der derovre? Jeg ved det ikke. Jeg skrev altså lige i chatten. Ja, chat. Vi er ret kogt. Er det ikke rigtigt, Annika? Jo, det har været en rigtig hård nat. Sådan, ja. Ja, vi har ikke lige fået sovet. Ja. Men chat, vi skifter lige fedt, og så er vi tilbage. Ja. Så vi ses, chat. Ja. Hvad så? Du skal på natterang, og det er lige nu. Okay, hvor mange skal med? Jeg er bange Så sæt dig nu. Og så mødes vi udenfor, ikke? Ja. Så er det optaget. Det skal komme ned i video. Det skal det bare. Tror du, vi kan nå for et lift? Allan, kan vi ikke finde en anden løsning i det her? Jeg synes, det er meget sjovt. This is the ice cold. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. I'm too hot, hot damn. Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
velkommen til GE Live! Ja, tak. Så er vi tilbage, chat. Det kan vi lide. Hej, det er godt, eller hvad, chat? Kom så med, hej! Ja, tak. Ja, er vi klar til den vildeste stream? Ja, det bliver vildt det her. Det bliver fedt, mand. Det Prøv lige at starte det ud, ikke? Så sendt. Hvad har du lavet siden sidst? Jeg har bare siddet mig i sofaen, du ved, chill og slappe af. Men du ved også, jeg har ventet på kontrakten. Altså, Hollywood-kontrakten. Bro, du ved det, man! Ja, Kom så, tak. bro! Du får den snart. Ikke? Tak. Men hvordan har du det selv? Jeg har det godt. Altså, jeg har været ude og spise en god dunam shabab. Filmet noget content med det. Alle var vilde med det. Mega fedt. Hvad med dig, Annika? Ja, jeg har lavet min yoga workout, living in my healthy lifestyle, du ved. Brandvarm, det kan vi lide. Hvad med jer, chatten? Hvad har I lavet? Hvad siger chatten? Nej. Har Gak fødselsdag? What? For real? Altså, Gak har fødselsdag. Gak? Altså, jeg har ikke set Gak hele dagen, dog. Altså, skal vi bare crashe hans party? Ja. Altså, hey. Party? Altså, party. Er der også kage, så? Altså, der er kage. Er der kage? Fedt, mand. Nej, Altså, sådan, har I set Gak? Han har jo fødselsdag. Vi har ikke set ham hele dagen. Vi har gået lidt efter ham. Hvor er Gak? Hvor er Gak henne? Jeg ved det ikke. Maria, ved du, hvor Gak er henne? Jeg har simpelthen ikke set ham i dag. Pist væk. Altså, hvad skal man gøre? Det ved vi heller ikke. Anders! Og vi Det spørger skal dig om noget. Okay. Okay, vi står her med Anders. Anders, har du set Gak? Vi mangler ham sådan virkelig meget. Jeg har set ham, og han er utrolig flot. Ja, men ved du, hvor han er henne? Når lige nu? Nej, Ja. ingen idé. Ingen idé. Nej. Nå, så går vi videre. Ja. Okay, Laura, ved du, hvor Gak er? Nej, det gør jeg simpelthen ikke. Altså, sidst jeg så ham, det var for 20 minutter siden, hvor han gik ud af døren. Hej så. Okay, Pernille, ved du, hvor Gak er? Nej. Okay, så går vi videre. Gør det. Tak. Gak. Vi skal virkelig bruge dig lige nu. Nej, det kan jeg simpelthen slet ikke, for jeg har en date med en bog, så det har jeg slet ikke tid til. Jeg har ikke tid til Men det. Okay? vi er også... Nej. Vi bliver simpelthen nødt til at finde ham. Det går ikke, det her. Det er meget vigtigt. Ja. Tror du, hun ved noget? Sikkert. Vi kan gå og spørge. Undskyld. Ved du, hvor Gak er? Nå, okay. Brix. Vi har virkelig brug for dig. Har du set Gak? Jeg var lige i gang med noget opbyggelig litteratur her. Virkelig opbyggeligt. Undskyld, ja. Har du set Gak? Vi har virkelig brug for ham. Gak, ved du hvad, jeg så ham vist i morges. Det er jeg rimelig sikker på. Ja. Ham Gak, der er jeg. Lille! Vi har brug for din hjælp. Har du set Gak? Nej, det har jeg faktisk ikke. Vi skal fejre fødselsdag nemlig. For Gak? Ja. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Tjek på toilettet. Der er noget at tjekke. Gak han er ikke på toilettet. Ved du, hvor Gak er? Vi har virkelig brug for ham. Vi skal fejre fødselsdag, og han er væk. Jeg ved ikke, hvor han er. Og vi skal bruge ham i aften. Okay, så må vi finde ham. Ja. Ja. Har du nogen idé, hvor han skulle være henne? På lærerværelset. Der har vi kigget. I volontørhytten. Der har vi også været. På toilettet. Der har vi også kigget. Alexander, har du set Gak? Jeg leder selv efter ham, men jeg synes, der er mange, der er ude efter ham. Men jeg tænker, vi skal da bare på jagt sammen. Skal vi ikke det? Jo, skal det er en rigtig god idé. Jeg tror, vi bliver nødt til at tage til Bilka. Ja, fordi Gak han er altid i Bilka. Han er altid i Bilka. Altid. Okay. Alexander, tror du, at Gak er i Bilka? Det håber vi rigtig meget på, ellers så kører vi forgæves lige nu. Ja. Det håber vi på. Vi håber rigtig meget. Ja. Okay, Lilje. Hvor er Gak henne? Har du set ham her? Nej, det har jeg ikke. Nå, okay. Har du set ham her nogle steder? Nej, desværre. Nå, okay.
Okay, ved du, hvor Gak er? Nej. Okay. Så må vi ellers tilbage til skolen. Ja, det tror jeg også. Vi bliver nødt til at få noget hjælp fra nogle andre. Ja. Nu er vi tilbage på skolen. Vi bliver simpelthen nødt til at finde Gak. Ved du, hvor Gak er? Nej. Ja. Vi mangler Gak. Ved du, hvor han er henne? Nej. Ja. Vi skal virkelig finde Gak. Det er virkelig Prøver vi lige i kritisk. hallen. Nu ser vi lige, om han er over i hallen. Det er ikke særlig godt. Jeg tror ikke, Gak er i åen. Nej, det tror jeg vil, ikke. Det vil også være lidt skært. Ellers så skal du... Piger. Piger. Ved I, hvor Gak er? Vi mangler ham sådan helt vildt meget. Nej, jeg har ikke set ham i dag, tror jeg. Hvornår har I sidst set ham? Til morgenmad? Ej. Hvad står han tænder? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg turde ikke gå tæt på ham. Gak! Gak, vi mangler dig. Vi mangler dig, Gak. Vi kan ikke finde dig. Gak. Ready? Har du set Gak? Nej, er han væk? Ja, vi mangler Gak. Nej. Vi skal finde have Nej, vi skal finde ham. for ham. Og han er væk. Vi kan ikke finde ham nogen løgn. steder. Ja. Nu kan jeg mærke, at jeg savner ham. Ja, præcis. Det gør vi også. Vi mangler ham virkelig Hvor meget. er Gak? Ved du, hvor han gemmer sig? Hvor er Gak hen? Han er så god til gemmeleg. Kuk, kuk. Kuk, kuk. Kuk, kuk. Sig mig, hvor han er. Hvor er Gak hen? Kom frit frem, hvor end du er. Hvor er Gak? Skal vi ikke prøve at spørge publikummet? Vil I hjælpe os med at finde Gak? Hvor er Gak? Hvor er Gak? Hvad sker der? Hvor er jeg henne? Tillykke med fødselsdag, Gak. Tillykke, Gak. Skal vi ikke synge fødselsdagssang for Gak? Det er fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager til. I dag er det Gaks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager til. Ja, simpelthen. Wow. Altså, stort tillykke til Gak. Altså, kan vi lige høre noget tillykke i chatten? Hvad siger Jan? Ja. Tillykke, Gak. Tillykke, Gak. Kæmpe stor Ja. tillykke, Gak, mand. Kæmpe stort tillykke. Ej, han bliver gammel. Og så kagen, ikke? Men kagen, det er det bedste, det må jeg sige. Det er en flot kage, han har fået her, den gode Gak. Ej, den dufter dejligt, den dufter dejligt. Og den er godt med sovs, jeg elsker sovs. Ej, Lille Big Bag. brun sovs. Nej, ej, jeg elsker bare sovs. Og den er godt syrlig og sød. Ej, den er dejlig. En dejlig kage, det må jeg sige. Jeg vil nok give den en 6 ud af 7 derimellem, ja. Rigtig god. Ja. Ja. Apropos, jeg er virkelig sulten. Altså crazy sulten. Kan vi ikke bare bestille nogle Volt? Jo. Jeg kan faktisk også godt spise noget foran lige nu. Altså, kom nu lidt, chat. Det kan vi lide. Ja, jeg bestiller bare nogle klasser. Bare fantasi. Forlås, jeg tror bare, jeg bestiller det hele sædvanlige. Ja, jeg må hellere huske min workout-plan inde på Sean's Healthy Lifestyle. Så derfor må jeg ikke drikke vand, for der er for mange kalorier i. Så juice it is. Ja, okay. Fair nok. Skal du ikke have noget at spise Jo. eller hvad? Okay. Måske en trekant eller noget street food. Det kunne godt være. Koldt. Nå, så er min bestilt. Ja, også min. Har du egentlig set det der, hvor der er sådan folk ude på gaden, der interviewer andre og sådan noget? Ja, street interviews, ikke? Ja, det er det hedder. Det kan jeg godt at prøve. Sådan, det vil være en god sådan, videoidé eller sådan noget. Ja, det skulle vi helt sikkert prøve en dag. Ja, det føler jeg også. Prøv at se interviews fra G-nyhederne her, for eksempel. Hej og velkommen til G Nyheder. Jeg har egentlig ikke noget bedre at lave, og live spurgte, om jeg ville komme og spørge jer om et eller andet. Jeg kan ikke helt huske, hvad emnet var, så ja, jeg kommer bare ned og stiller nogle spørgsmål.
Hej. Hej. Hvad hedder du? Christian. Christian, hvad er din yndlingssmag af gummistøvler? De gule. De gule, ja. Hej. Hej, Hvad er dit navn? det er Thomas. Thomas, hvem er pænest, Stev eller Paul? Det er skæg. Okay. Hej. Ja, hej. Hvad er dit navn? Jeg hedder Ragnar. Hvis du skulle spise en sur sok, hvilken farve skulle det så være? Det er altid været brune. Thomas, du skal spørge ind til Sao Paulo. Okay. Hej. Goddag. Hvad er dit navn? Lav. Lav, hvad er din yndlings Sao Paulo-sang? Hvad for en? Hvad er din yndlings Sao Paulo-sang? Det vil jeg ikke. Kender jeg dem ikke. Okay. Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Lærke. Hvad er din yndlings Sao Paulo-sang? Det ved jeg ikke lige. Ja. Hej. Hej. Hvad hedder du? Hvis vandet mellem Danmark og Sverige var frossent, vil du så slå en svensker med en pind? Det var et godt spørgsmål. Jeg tror. Hej. Hej. Hvad hedder du? Leif. Hvad er dit yndlingssvar? Yndlingssvar? Ja. Det er ja. Okay. Hej. Hej. Hvad hedder du? Kai. Hvis du skulle blive ramt af en lastbil, skulle det så være på gaden eller derhjemme? Nu skal ligge en seng. Nej, Thomas, nu er det nok. Det er simpelthen for useriøst. Vi stiller om til de tvillingebror Silas. Hej og velkommen til GE Nyheder. I dag står jeg nede i Vejle Midtby, hvor der har været koncert fra Sao Paulo. Og jeg skal gå rundt og interviewe folk hernede i aften om koncerten. Vil du ikke introducere dig selv? Jeg hedder Dennis. Jeg er 24 år, så er jeg fra København. Så går jeg tit i byen. Vil du ikke lige introducere dig selv? Jo, jeg er Amalia med A, ikke med Amalia med E. Ikke? Jeg er den her microinfluencer, og jeg er fra København. Jeg laver sådan Get Ready With Me, så tutorials med sådan make-up og alt muligt. Faktisk så blev jeg inviteret backstage af bandet med sådan, nej tak, fordi du vil keep it real. Vil du ikke introducere dig selv? Jeg er Karl. Så går jeg på Aarhus Universitet, og så er jeg 21 år gammel. Jeg glemmer min alder nogle gange. Hvorfor har du ikke AGF-trøje på? Det er en koncert. Det er fordi, at AGF de ligger nummer 1. Og hvis man ikke støtter AGF, så er man ikke altid. Og jeg er bare så pissestolt af AGF. Kan du ikke lige introducere dig selv? Jo, det vil jeg gerne. Jeg hedder Jesper Hansen, og jeg er 38 år gammel. Jeg elsker mine køer og min gris, og selvfølgelig mine hollænder og trauter. Vil du ikke introducere dig selv? Hvordan var stemningen til koncerten? Ja, det var altså bare, det var fedt. Ved du hvad? Jeg elskede også bare, da det var, de sang. Altså, det var, hun var så god, hun var så dygtig, mand. Hun var bare så dygtig. Så hvordan var stemningen her i aften? Ja, men stemningen, den var sådan set, den var helt fin. Der var god stemning, men der var en gut, der tabte et glas på jorden, og det trådte jeg i min fod. Og det gjorde ondt, men det er ikke noget at klage over. Er du okay? Skal du ikke helt til at kigge på det der? Nej, det tror jeg ikke, det behøver jeg ikke. Det er fint dog. Er du sikker, at det ser faktisk pænt slemt ud? Er du læge? Hvordan var stemningen her i aften? Jeg synes godt nok, det var elendigt, mand. Jeg elsker meget mere at være på Old Irish. Jeg synes, det klæder mig meget bedre. Jeg synes simpelthen, der foregik nok, mand. Så er der bare sådan en pige bag mig. Hun stod godt nok og skubbede til mig meget, mand. Det var godt nok irriterende, mand. Hvordan var stemningen til koncerten? Ja, den var faktisk sådan helt fin, men endnu bedre, det er min anti-frizz, anti-hårtab serum til både hovedbund og hårspidserne, I kan købe på min webshop amalia.dk. Har du overhovedet været til koncerten? Ja. Altså, den var mega god, og musikken var sådan god.
Så hvad synes du så om deres ene sang, We Are One? Føj noget pis. Altså, jeg vil hellere køre over min travter for anden gang, end at høre på det møg igen. Det lyder det hyggeligt. Hvad synes du så om deres sang, We Are One? Ja. Altså, som man kalder det på Aarhus Stadion, så tror jeg faktisk hellere, jeg vil til voodoo-ritual, end jeg vil se det her. Simpelthen. Det er intet for mig. Hvad synes du om sangen We Are One? Hvad synes du så om deres sang We Are One? Ej, det var virkelig ikke værd noget. Jeg hørte sådan en intro, ikke? Og så sådan var jeg bare, nej tak. Det er bare sådan, du ved, 0, sådan 0 out of 10. Og så gik jeg ud i lobbyen og filmede noget content. Det var så den første sang, de spillede. Nå. Jamen, vi vil gerne have vores mikrofon. Nej tak. Vent lige. Nej tak, ikke flere spørgsmål. Hvad synes du om sangen We Are One? Jeg synes faktisk, det er respektløst, du nævner den over for mig, mand. Jeg hader den sang, mand. Jeg synes godt nok, det var dårligt, mand. Jeg synes virkelig bare ikke, det var noget for mig, mand. Jeg synes virkelig, virkelig bare, det var dårligt, mand. Skal du slås eller hvad, mand? Nej. Ja, hej igen. Det har jo så været en aften, vil jeg sige. Vi kan jo konkludere, at Sara Paulo faktisk er et ret godt band. Bortset fra deres ene sang, We Are One. Det er sådan noget værd lort, har jeg hørt. Så lad være med at lytte til den, eller gør det, hvis du vil. Jeg ved det ikke helt. Men ha' en god aften. Vi ses. Nej. Jeg synes, det er en kæmpe banger. Altså sådan, så du ikke med, eller hvad? Ja, det der folk er sådan helt væk. Altså sådan, jeg føler mig og Amalie, at vi kunne være sådan besties, tight like that. Ja, men lige nu skal vi høre Sao Paulo, We Are One. Held i det kolde vand. Nogen køber sig til land. Nogle mænd dræber dem, de ikke vil have. Nogen tager sit klæde af. Snart er de alle sammen så væk herfra. Det manglede bare. De var aldrig inviteret til sølvbestik, der vaskes ved fra snavseskæg. Så er grisebassen serveret. Og du er mindre værd. Er der traumefri zone her, hvis du ikke er os til besvær? Her er ingen fattigdom, for det taler vi ikke om. We are one, we are one, we are one. Nogen tager en uniform på deres krop. Nogen tager deres hænder op. Nogen får en bondegård for at træde af. Nogen går i 5 dage. Snart er de alle sammen så væk herfra. Det manglede bare. De var aldrig inviteret til sølvbestik, der vaskes hvidt fra snavseskæg. Så er grisebassen serveret. Du er mindre værd. Er der traumefri zone her, hvis du ikke er os til besvær? Der er ingen fattigdom, for det taler vi ikke om. We are one, we are one, we are one.
Og med frizone her, hvis du ikke er os til besvær. Her er fattigdom, for det taler vi ikke om. We are one, we are one, we are one. Wow. Wow, jeg synes faktisk virkelig, det var en banger, det der. Altså, det er helt korrekt. Ellers er det bare bandet, der er super godt. Ja, jeg har sagt det. Det er en kæmpe banger. De er crazy gode, de er. Ja, men altså sådan... Er vi stadig vågen derude? Ja. Hej. Mega so. Hej. Kom. Altså sådan, i dag har vi Vigga Soso med. Altså sådan, skal vi lave en TikTok, eller hvad? Sygt god idé. Ja. Sådan, jeg er med på den. Altså, ikke igen, man. Jo. Altså sådan, hvis det er den attitude, altså så har vi bare ikke lyst til at være her. Enig. Altså sådan, ja. Get out. This is the ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Har du set det der show, jeg er med? Hvilket show? Altså, noget med større mast, eller sådan noget. Store mennesker? Nå, altså, altså sådan et show med store mennesker i, eller... Hvad japper han om, chat? Hvad siger chatten? Nå, stormester. Ja, stormester. Har du været med i Stormester? Ja, jeg har været med i Stormester. Jeg har basically carry hele programmet. For real? Ja. Er du så sådan en deltager eller sådan noget? Nej, bro. Du ved, jeg er main character. Selvfølgelig. Det må vi lige se. God aften alle sammen, og velkommen til årets første stormester. Jeg hedder Lykke, og ved siden af mig har jeg Mark Lefebvre. Hej så alle sammen. Og så har vi selvfølgelig også vores 3 fantastiske deltagere. Hej. I dag kan I vinde 4 års forbrug af margarine. Tak. What? Nå, Mark, lad os lige høre dagens udfordring. Jo. Opgaven lyder på: byt en GE-trøje til den ting med størst værdi. Reglerne er: I må bytte med så mange I vil. Den, der til sidst har mest værdi, vinder. Så skal vi ikke bare se, hvordan det gik for dig, Simon? Har du forstået opgaven? Ja, det har jeg. Okay, start. Hey dig, vil du bytte din toaster for min? Mega flotte GE, tror jeg. Ja, okay. Okay, perfekt. Mark, ned og hent min toaster. Kom så, Mark. Nej, Mark, pas på! Ja, det må du altså undskylde, Mark. Ja. Hej, Mark. Prøv at se ham derovre. Skal vi ikke se, om vi kan få fat i hans stol? Jo, kom. Jamen nej. Hej. Se, jeg har den her virkelig flot toaster. Og jeg vil spørge, om du måske vil bytte den for din flotte stol. Men jeg har siddet på min stol rigtig mange gange. Ja, det... Men, jo, lad mig lige. Ja, tak for det. Så får du toasteren. God deal. Hvor skal vi så hen nu? Ved du hvad? Jeg kender faktisk en, der bor her lige omkring, sådan lige derovre. Skal vi ikke lige over og sige hej til ham? Jo, lad os gøre det. Hej med dig. Hej. Det er en guldpen, det der. Ja. Ja? Ja? Ja. Har du lyst til at bytte min stol for den? Ja, det kan jeg godt. Det vil du godt? Okay. Helt perfekt, du. Men Tak. tak for handlen. Tak.
Hvad skete der lige der? Jamen, jeg fik mig byttet ret godt op. Jeg kom ind til en guldpind. Nej, det var altså en gul pind. Nå, ja, Mark. Hvem skal vi så se nu? Ja, nu skal vi se de 2 sidste deltagere. Har du forstået opgaven? Ja. Godt. Start. Har du forstået opgaven? Ja. Vil du bytte noget for den her trøje? Nej. Ah! Kunne du muligvis tænke dig at bytte noget for den her mega fede GE t-shirt? Ej, hvor er det så sej. Altså, jeg har det her. Jeg kan alligevel ikke finde ud af, hvordan man spiller det. Nå, mange tak. Jeg ved, om jeg skal give den her til. Poul, jeg har brug for, at du bytter sådan der kop for min trøje. Ah. Jo. Nej. Jo. Nej. Giv mig din kop, Poul. Giv mig den. Giv mig den, Poul. Ja, min kaffe. Det er min kaffe. Nej, ikke mere. Okay, du kan. Tak. Hallo, hvad sker der? Jamen, jeg tænkte bare, om ikke du kunne have lyst til at bytte den her triangel for et eller andet. Jo, altså jeg har et gavekort på sådan en hårtransplantation. Det får jeg altså ikke selv brug for. Men, ja. Det kunne jeg godt tænke mig. Ja, jamen så lad os sige det. Ja, lad os gøre det. Tak skal du have. Må jeg knakke på det billede af Poul? Men det er mit billede af Poul. Hvad? Men har du set, hvor flot han er? Ja, jeg vil virkelig gerne have billedet af Poul. Du får det her glas. Poul? Er der kaffe i? Ja. Ja, godt. Ja, tak. Hvad? Hey, hvorfor løber du? Hvad laver du? Har I noget, I gerne vil bytte for det her flotte billede af Poul? Prøv at se her, vi har noget, der er meget bedre. Men PSA, vi gider ikke bytte. I fortjener det heller ikke. Hey Asmussen. Ja? Har du muligvis noget, du kunne tænke dig at bytte for den her hårtransplantation? Hej. Men det har jeg jo ikke brug for. Har I noget, jeg kan bytte for Poul? Jeg har det helt perfekte. Hej Leif. Hej. Jamen, så er du Leif. Jeg vil høre, om du kunne være interesseret i det her gavekort til en hårtransplantation. Jeg tror, det vil gavne dig meget. Okay, ja. Jamen, hvad kan jeg så give dig i? Altså, jeg kan jo give... Okay, det var de da ret gode til. Ja, men nu har jeg jo set alle videoerne. Så skal vi ikke bare finde en venner? I må gerne hente jeres ting nu. Yes. Hvad, Lykke? Jeg synes, der er rimelig koldt herinde. Prøv at gå hen i hjørnet, Mark. Der er nemlig 90 grader. Hvad, Lykke? Ved du, hvorfor høns ikke kan tage kørekort? Det ved jeg ikke, Mark. Hvorfor kan de ikke det? Det er fordi, de kan ikke bakke. Okay, jeg tænker, vi tager dem bare en ad gang. Ja, det lyder som en fantastisk idé. Skal vi ikke bare starte med dig, Simon? Jo, lad os gøre det, hvis jeg lige kan finde den. Jeg har byttet mig op til det, der ligner en guldpind. Okay, spændende. Marie-Louise, hvad har du byttet dig frem til? Jeg har byttet mig frem til en Brix. Den bedste lærer på G. Hold op, det er vildt. Hvad med dig, Jonathan? Hvad har du byttet dig frem til? Jamen altså, til sidst, der var jeg så heldig at få lavet en handel med Leif, som jeg må sige, han rimelig meget havde brug for. Og så endte jeg simpelthen med at skaffe mig skødet til Grejsdals efterskole.
Det går nok nogle ret vilde ting, I har fået byttet jer til. Bortset lige for dig, Simon. Altså, en gul pen. Hvordan kunne du komme så langt ned? Ja, jeg tror simpelthen, jeg er blevet snydt. Den lignede virkelig en guldpen, da jeg så den første gang, men nu ligner den mere bare en gul en. Ja, nå. Jeg tror, jeg har fundet mig en vinder. Men jeg synes faktisk lige, at I derude skal være med til at bestemme. Så I har fået 3 sedler, som der ligger på jeres stol. Den lyserøde er Marie-Louise, den grønne er Simon, og den gule er Jonathan. I får lige et par sekunder til at diskutere med jeres sidemakker om, hvem I gerne vil stemme på. Og efter det, så skal I så række jeres seddel op i vejret med den farve, som I synes fortjener at vinde. I må gerne stemme nu. Ja. Mm-hmm. Okay. Okay. Ja. Hov. Ej. Vent. Jeg har lige fået at vide, at Marie-Louise desværre ikke har fuldført opgaven ordentligt. Og derfor er hun blevet diskvalificeret. Ah. Fordi, altså, Brix er jo ikke en ting, men et levende menneske. Ej, det er altså simpelthen, fordi Mark ikke har klaret opgaven ordentligt. Nå ja, det er jo min skyld. Ej, altså, Mark, det dur simpelthen ikke. Jeg synes, fordi du ikke har forklaret opgaven ordentligt, så synes jeg simpelthen, du skal straffes. Ja. Woo! Ja, Straffer! Ja. Ja! Ned med Mark. Okay, alle sammen. Tæl ned med mig. 3, 2, 1. Smækker! Ja! Nå, nok om det. Vinderen af Stormester 2026 er... Jonathan! Ja, kom nu lidt! Du har nu været så heldig at vinde 4 års forbrug af margarine. Ja. Værsgo. Ej, tusind tak. Det har jeg virkelig meget brug for. Vent. Jeg tager faktisk i den der, så får du din 4 års forbrug af margarine der. Hvad? Hvad er det her? Og det var så Stormester GE Edition 2026. Tusind tak for i aften. Jeg håber, I nød vores show. Vi ses næste år. Woo! Prøv at sige, hvor god jeg var. Chat. Prøv at sige chat. Sig chat. Sig, hvor god jeg var. Ja, det er kontrakten for Hollywood. Jeg tager den. Du har den sendt. Der er mad til Jan, Annika og 50 cent, eller nej, 0 cent, eller bare cent. Bare cent? Hej. Ej. Hollywood-kontrakten, der skal nok komme næste gang sendt. Ja. Men nu er der voldt. Det bliver godt det her. Ja, facts. Meget banger. Det er dejligt. Ja. Altså, det der ligger med. Sådan, ja. Altså sådan, hvad er det, chatten skriver? Altså, der er kommet en ny sæson ud af Paradise.
Nå. Altså, jeg har set alle episoder indtil videre af Paradisets Have. Altså, sådan, jeg føler, jeg er locked in. Altså, jeg føler, Jesus burde vinde. Og, eller Eva, hun er også sådan fuldstændig lækker, men altså... Men altså sådan... Altså, er finalen lige kommet ud? Ej, drenge. Det skal vi se. Som I skal. Vi sidder lige og nyder vores voldmad her. Hvad sker der? Nej, ikke min Walt! Nej. Vi skal nok bestille noget mere næste gang. Ej. Det går. Okay. Altså, sådan, nu skal vi altså se Paradise Hotel. De har ikke et valg. Det er overhovedet ikke, vi har et valg. Nej. Jeg tror heller ikke, vi har et valg sådan. Altså, kom nu lidt chat. Nu skal vi se Paradise Hotel. God aften alle sammen. Dette er Gud, der taler. Jeg er aftens vært. Velkommen til finalen i Paradisets Havehotel 2026. Eva, hvad synes du om, at dig og Adam ikke er med i finalen dette år? Jamen, jeg synes selvfølgelig, det er træls, og vi er 100% det mest værdige par. Og det er også vi har stået der siden starten. Vi er det ældste par nogensinde, og vi er egentlig bare det bedste par. Men hvis det skulle være nogen i finalen udover os, så skulle det selvfølgelig være Judas og Jesus. Gider du ikke godt lade være med at grine af mig? Gider du ikke godt lade være med at grine af mig? Jeg føler, du griner af mig. Du føler bare altid alting. Stop nu altså. Du er så barnlig, du er. Adam, hvad er dit forhold til de to finalister? Jamen, det er sådan nogle unge knægte jo, så jeg synes ikke helt, det er fint nok, at det ikke var mig og Eva. Vi er som sagt de ældste, vi har spillet det bedst, vi har spillet det længst. Vi spiller bedst sammen, vi har godt samvær og sådan noget, så jeg synes simpelthen, det er tåbeligt, vi ikke er med. Tak. Og med de ord, synes jeg, vi skal få finalisterne på scenen. Her har vi den første deltager. Giv en hånd til Judas. Overfor ham har vi hans modstander. Her kommer Jesus. Reglerne er som følger. Hvis en af de to finalister smider kuglen, inden den anden går man hjem med pengene selv, og snyder den anden for præmien. Står begge finalister tilbage på det sidste trin efter nedtællingen, uden at guldkuglen er tabt, ja, så deler de pengene. Har de mon tillid til hinanden, eller vælger de sig selv? Det må tiden vise. Jesus og Judas, I må nu træde ind på første trin. Judas, du skal altså ikke få råd igen, ligesom du gjorde mod Nora tidligere. Vi deler pengene sammen. Ej, Nora, han er simpelthen så barlig, og vi kan ikke bruge ham til noget. Altså, han er uduelig. I må nu træde endnu et skridt frem. Hvad synes I, publikum? Skal jeg stole på ham? Ej, I skal altså ikke høre på Jesus. Han er mega grådig.
Ej, seriøst, Jesus. Alt det der brød kun til dig. Du er simpelthen så grådig hele tiden. Hvad? Er der nogen, der vil have boller? Og nu til det allersidste skridt. Det er nu, det hele bliver afgjort. Vil en af dem tage pengene for sig selv, eller vælger de venskabet over pengene? Lad nedtællingen begynde. Yes, det gik bare mega godt. Altså, det var bare så perfekt. Dele pengene alle sammen. Jeg skulle bare have tabt den kugle og beholdt det hele for mig selv. Altså, Wow. Fed Ja. finale, mand. Virkelig, ej, det var så crazy. Altså sådan Jesus, at de tog pengene sammen, altså det er fuldstændig. Altså jeg håber virkelig, at jeg kan møde Jesus en dag. Det er vildt. Ja. Det er det. Hey! Hey, brother Jesus! Det er lang tid siden, What's up, brother Jesus? Hey! My brother Jesus. Long Ej, time, man. ej, det er Jesus. Han har lige vundet Paradise. Ej, det er jo crazy. Det er Ej, bare med brother Jesus. Jesus. altså, vi bliver lige nødt til at få et billede. Altså, hvad sker der? Hvad sker der, Det er jo bare Chas? Jesus. Jamen, tak for at være her. Jeg har taget noget brød og vin med. Ja. Vi synes, I skulle have. Så, Ej, det lyder lækkert, mand. skål. Ja. Sådan der. Ej, det dufter dejligt. Det dufter dejligt, dog. Det smager godt. Og noget vin. Wow. Hvad har du taget i det her, mand? Ja, så hvad du putter i. Wow, det smager godt. Ej. Ja. Ej. Bum, bum, bum. Yes, mand. Det smager godt, mand. Tak for det. Tusind tak. Ej, det er dejligt. 100% en 10 ud af 10. Det må jeg sige. 10 ud af 10. Man kan godt sige. Det smager i hvert fald godt. Det er jo bare helt fantastisk. Altså sådan, er det her et godt sted at slutte streamen på? Det synes jeg. Det synes jeg. Det synes Ja. jeg også. Altså, hey. Tak for i aftens stream. Det har været en super duper fornøjelse. Ja, og husk, Jesus er med jer alle dage ind til verdens ende.
the ice cold. Michelle fight for the white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Stylin', wildin', living it up in the city. Got tux on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. I'm too hot, hot damn. Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. 'Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.